Velkommen til Dagligbrugsen Ugerløse. Tast 1 for åbningstider, tast 2 for butik, tast 3 for uddeler. Okay, taster 3. Så skal vi jo gerne få fat i uddeleren. Jesper? Goddag, Donny Petersen, Radio SLR. Hej. Goddag her. Har jeg fat i brugsuddeleren fra Ugerløse? Yes. Sådan. Tak skal du have her. Jeg skal lige sige med det samme, at du er i radioen. Er det helt okay? Det er helt fint. Det er godt. Jeg skal egentlig bare høre om... jeg kender ikke så meget til Ugerløse. Det er jo sådan en forholdsvis lille by, ikke? Ja. Ja. Er I meget glade mennesker i Ugerløse? Det kan du tro. Kan du se, at folk de sådan generelt smiler mere end os andre? Jamen, det gør jeg da. Det er et fantastisk sted. Okay, så det du faktisk vil sige til mig, det er, at I er gladere end sådan en gennemsnitsdansker. Kan man godt sige det sådan? Det er helt sikkert. Hvad taler I om over disken, hvis du vil fortælle mig det på sådan en normal dag? For eksempel, når du står i Brugsen og snakker med kunderne. Det er alt, hvad der rører sig. Både i lokalsamfundet og byerne rundt omkring, og landsplan, og ja, alt. Når det er sådan en mindre byer, så ved man rigtig meget om hinanden. Er det ikke rigtigt? Det gør man. Er det både på godt og ondt, eller hvordan? Selvfølgelig er det det. Men mest godt. Nu skal du høre en gang. Grunden til, at jeg ringer til dig, det er egentlig, at I ligger ret højt på en liste igen i år. Og jeg ved ikke, om du har hørt om det før, men inde på sinful.dk, det er sådan en sexlegetøjsshop. Der har de jo rent faktisk... sidste år, der vandt de faktisk. Der var I dem, der købte allermest i forhold til, hvor mange der boede. Ja, og denne her gang, der ligger I nummer 4, så I køber faktisk dobbelt så meget som en gennemsnitsdansker. Er det også noget, man snakker om? Det gør man da. Snakker man om det? Er det rigtigt, så siger man, nu skal du lige se her, brugsuddeler. De kommer jo og henter pakkerne hernede, når de har bestiller jo. Ja? Ej. Det er gas. Det er gas. Sådan er det selvfølgelig ikke, men jeg kan godt huske, da sidste undersøgelse var fremme om, at der var gang i den, så blev der snakket meget om det, selvfølgelig. Og I ligger ret højt igen, må man sige. Men det er ligesom med alle os andre, det er ikke rigtig noget, der bliver snakket om. Heller ikke i Ugerløse. Nej, det oplever jeg ikke i hvert fald. Nej, men jeg prøver også bare at finde ud af, om det måske i virkeligheden er det, der gør jer lidt gladere. For du sagde jo selv, at I var gladere end gennemsnittet, ikke? Jamen, det er jo klart. Det hjælper på det. Så man kan se et kæmpe smil hos kunderne. Man kan sige, det er jo en kæmpe anbefaling af, i hvert fald at rykke til Ugerløse, ikke? Jamen, det er verdens navle. Sådan. Og det her sexlegetøj, jeg ved ikke, kan man nogle gange høre noget larme, når man sådan går rundt? Fordi at, det kan jo også larme noget af det her med batterier i. Ja, vi sælger mange batterier i hvert fald. Det er rigtigt. Det er godt. Om lidt siger du også, at I sælger meget squash og agurker. Det udtaler mig ikke om. Ved du hvad? Det var en fornøjelse, du vil være med. Ja, du er en fantastisk ambassadør for Ugerløse. Ja, smil. Radio SLR. God tur hjem med Donny.